Nu kommer der en spændende film fra Dansk Skoleinformation. Æblet. En kødfuld frugt af familien Malus ex domestica. Vi har at gøre med en levende, men tavs organisme. Jeg så over mig! Du kommer for sent, Torben! Det er forkert. Vi fortsætter. Æblet vokser på et træ og forbliver samme sted under hele modningen. Ja! Undskyld, jeg skal igen. Nej, det er forkert. Vi prøver med en anden frugt. Pæren. Jeg er ikke nogen pære. Jeg er et æble. Forkert. Kirsebær. Naturens tonedøve frugt. Æblefjæs. Det er helt forkert. Nej, det er overhovedet ikke forkert. Nu skal I bare se. Yes! For nu kommer historien om æblet Torben, der har fået en orm i en tegnefilm af Anders Morgenthaler. De to er blevet bragt sammen, og der er tydeligvis ingen af os, der kan lide det. Men nu strammer du ballerne, og så overlever vi det sammen. Det udvikler sig til et kæmpe eventyr med frugt, som man aldrig har set det før. Jeg er i live! Nej, nu må det være nok, Hamlet! De vanvidsbefængte æbler må væk fra vores hellige ørken. Hør Frank Hvam som æblet Torben. Så prøv lige at se den klamme pære med panden ned i øjnene og helt sådan. Se, hvor dum han ser ud. Sisse Babette som ormen Silvia. Tal til min hænder, for hovedet lytter ikke. Og Lars Hjortshøj som pæren, der er et æble. Det her, det er en fest. Det er det, jeg har ventet på hele livet. Og Michael Carøe som syngende kirsebær. Følg dem alle sammen i eventyret Æblet og Ormen. Kan du ikke hjælpe mig? Jo, jeg skal bare lige finde toilet. Ups, for sent. Kommer her i biografen. Dette havde intet at gøre med Dansk Skoleinformation. Absolut intet.